Mia, hvad vil du sige om i dag? Det er i dag, vi skal skrive opgave. Jeg har ikke så meget mere at sige end... Det er i dag, Mia. Vi er færdige, vi er doomed, vi er busted, ja. Og vi skal skrive opgave i dag. Doomed, dude. Dude, we are doomed. Hey, vi skal skrive opgave i dag. Hvordan har I det med det? Jeg har det faktisk rigtig godt.